Yes. Mundbind på. Der er ingen fed applaus i hjemmekarantæne. Jeg har klart corona Claus. Skriger som hyæne, rækker tunge bag mit blå. Mundbinds tætte filter, os der ikke går i stå. Sveder bag ved kitler. For der er covid-19 på vores jord. Jeg vil se min fætter. In the air, flyende på jorden. En koncert giver kolde tæer. Går en tur ved fjorden. Møder bag computerskærm. Afstandsfællesskaber. Håndsprit i en spritet ham. Syng med Philip Faber. For der er covid-19 på vores jord. Jeg vil se min fætter. Jeg vil have vacciner og at smitte trykket let. Og Søren Brostrøm i de mørke nætter, når vi rykker til dig. Tja! Står du i nat? Ja, ja. Da, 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 da. Man har vel sunget Mimi et par gange. Man dør af tuberkulose. Nå, gør man det? Ja.